En lineær funktion har forskriften f af x lige med a gange x plus b. Og grafen for en lineær funktion, den ser vi herover. Det er en ret linje. Og nu vil vi se på, hvad sker der, hvis vi giver x en lille tilvækst på 1. Så vil vi altså se på, hvad sker der, hvis vi tager funktionsværdien i x plus 1. Og så vil vi sammenligne det med funktionsværdien i x. Men funktionsværdien i x plus 1, det er jo så a gange, og nu er den nye x-værdi, det er jo x plus 1, så det er a gange, og så en parentes, x plus 1, plus b. Så læg mærke til, at det er alt det, der står inde i funktionsparentesen her, der skal puttes ind på x's plads. Det skal altså ganges med a. Og så ganger jeg ind i parentesen, så det er a gange x plus a og plus b. Og det kan jeg godt skrive lidt anderledes. F af x plus 1 er lige med, fordi ax plus b, det er jo det samme som funktionsværdien i x. Og så er der lige det her plus a også. Det vil sige, at vi kan se, at funktionsværdien i x plus 1, det er det samme som funktionsværdien i x plus a, altså plus hældningen. Og vi kan se på funktionstilvæksten, delta f. Nogen kalder den også for delta y, det kan man også gøre. Jeg kalder den delta f, fordi det er tilvæksten i funktionsværdien. Det er altså funktionsværdien i x plus 1 minus funktionsværdien i x. Og jeg kan se, hvis jeg nu trækker f af x fra på begge sider af lighedstegnet her, jamen så står der jo a tilbage. Så funktionstilvæksten, når vi lader x vokse med 1, det er altså lige præcis hældningen. Og det kan vi jo se herover på grafen. Så hvis jeg har x her, så har jeg funktionsværdien i x. Den har jeg her, f af x. Og hvis jeg så lader x blive 1 større, ja, så har jeg funktionsværdien i x plus 1. Og det vi så har set, det er, at når x bliver 1 større, ja, så bliver funktionsværdien, den bliver altså a større. Det er den, vi kalder for delta f. Så lad os prøve at generalisere det lidt mere. Lad os se på, hvad sker der, når vi ikke lader x blive 1 større, men lader den vokse med en arbitrær konstant. Så nu kigger vi altså på funktionsværdien i x plus en konstant. Den kalder man ofte for delta x. Delta x symboliserer altså en funktionstilvækst, eller rettere sagt en tilvækst i x. Så nu sætter jeg x plus delta x ind i regneforskriften her på x's plads. Så først skulle x ganges med a, så det er altså a gange alt det, der står inde i funktionsparentesen, altså x plus delta x, og så plus b. Og det kan jeg jo lige regne lidt ud. Jeg kan gange a ind i parentesen, så det bliver altså a gange x plus a gange med delta x plus b. Og det kan jeg reducere en lille smule. F af x plus delta x er lige med, fordi ax plus b, det var ligesom før, det er jo det, vi kalder for f af x. Så det er f af x. Og så har vi a gange delta x, som vi skal lægge til. Så vi kan altså se, at når x får en tilvækst på delta x, så får funktionsværdien en tilvækst på a gange delta x. Her kan jeg jo også regne ud, hvad er tilvæksten i funktionsværdien, delta f. Og her har jeg ligesom før bare trukket f af x over på den anden side af lighedstegnet her, sådan at det, der står tilbage, er a gange delta x. Jeg kigger på det grafisk også, så vi har vores x
med funktionsværdien f af x, og så giver jeg x en tilvækst, x plus delta x, og funktionsværdien svarende til x plus delta x, den kan jeg jo aflæse her på x-aksen. Her har jeg altså f af x plus delta x. Og det der altså sker, det er, at x-værdien vokser med delta x, og funktionsværdien vokser så med a gange delta x. Og det er jo det, der karakteriserer lineær vækst, altså en absolut tilvækst i x svarer til en absolut tilvækst i funktionsværdien. Ja, og nu har vi faktisk bevist, at det forholder sig på den måde, fordi vi har jo regnet på forskrifterne her, på den helt generelle regneforskrift for en lineær funktion. Så har vi set, at jamen, når vi lægger en konstant til x, så vokser funktionsværdien med hældningskoefficienten gange den konstant, vi har lagt på x. Så her har vi sådan set bevist vækstegenskaben for lineære funktioner. Lad os se på et helt konkret eksempel. F af x lige med 3x plus 4. Og lad os se, hvad sker der med funktionstilvæksten, når x-tilvæksten er 5. Men ifølge vores resultater her, så står der jo, at funktionstilvæksten er lige med hældningen gange x-tilvæksten. Så funktionstilvæksten er lige med a, som i vores tilfælde er 3, hældningen er 3, gange med x-tilvæksten, som var 5, lige med 15. Så det betyder altså, at hver gang x vokser med 5, så vokser funktionen med 15. Jeg kan også sige, at y-tilvæksten er 15. Og det er jo uanset fra hvilket niveau vi starter, altså hvilken x-værdi vi starter ved. Så hvis bare x vokser med 5, så vokser funktionen med 15. Og det er jo også det, der ligger i, at i en lineær funktion, der hvis x får en konstant tilvækst, absolut tilvækst, jamen så får funktionen også en konstant absolut tilvækst.